Giv mig lidt fantasi, lidt jeg kan kigge på. Hej Kasper. Og god aften, Anna. Du er vågen ja, nu. God aften. Det kan vi jo, det kan vi godt tillade os at sige, ikke? Det er klokken 10:15. Nu lykkedes det. Børnene sover. Der siger jeg, at der er nogen, der har sovet, nogens børn, der har sovet længere tid end andres. Nogen er ved at indføre nye putterutiner, og det gør, at det trækker lidt tænder ud nogle gange, lige pt. Men Kasper, vi skal jo optage en omgang vinduesviskeren her til aften, og det skal jo, fordi at der sker rent faktisk noget, måske. Der er i hvert fald et meget konkret rygte, vi kan tale om, en meget konkret spiller, vi kan tale om, og så skal vi tale lidt også om Ani Slimane til sidst i ugens udsendelse. Jeg skal jo lige huske at fortælle jer om vores skønne partner, som gør, at Kasper og jeg, vi kan lave vinduesviskeren hele sommeren. Det er Magdal Glas og Byg. Det er altså en familievirksomhed. De bor i Brøndby. Det er glarmester og tømrer, så hvis du skal bruge noget af det, så vil jeg da anbefale dig at ringe til Magdal Glas og Byg, fordi de støtter os, så vi kan lave indhold om Brøndby. Så hvis du støtter dem, så er det ligesom en smuk, cirkulær blågul økonomi. Og det samme kan jeg sige om, at hvis du skal i biografen, så er det hvorhen, Kasper? Det er i format Bio i Ballerup, og det er en varm anbefaling her, for der har jeg jo rent faktisk været jo. Det har du, og du skal snart ud igen. Det skal jeg. Det er sat Sonic på programmet, kun for dig. Jamen, det er dejligt, og jeg glæder mig allerede. Jeg vil sige, det er ikke fordi de er partner på programmet, men det er nok den mest lækre biograf, jeg har oplevet. De sæder, de slår bogstaveligt talt benet væk under mig. Og med de ord, Kasper, så lad os komme i gang med at tale om ham, som mange Brøndby-fans har talt om i løbet af i dag her, onsdag den 3. august. Det er Sebastian Andersson. Stor stærk angriber, der er rygtet til Brøndby. Er han hvad vi mangler? Om han er i hvert fald stor og stærk. Jamen, som de fleste kan se frem, søge frem, så er han et stort skur for at se lige ud. Han er jo de der 91 høj, og ikke også mere en kampvægt på den tætte side af de 90. Og ja, altså på mange måder er han det, man mangler, i hvert fald det alternativ, man mangler. Især eftersom man skibede Pavlović væk. Det kunne også godt tyde på, at man måske sigter mod at spille en mere 4-3-3-agtig udgave, hvis man i hvert fald bruger ham som midterangriber, for det giver god mening at have to hurtige folk på siderne af ham. Både til at han kan sende i dybden, hvis det er det, eller også i forhold til at man så fodrer ham med indlæg fra de to bakker, som kommer til at spille for Brøndby. Ja, og det kommer vi tilbage til, men jeg ved også, du har kigget lidt nærmere på ham her. Sebastian Andersson. Han er 31 år gammel, så vi får i hvert fald, hvis han kommer, noget rutine og noget erfaring ind, som der ikke er så sindssygt meget af. Den her trup, han er jo en af de eneste, der kommer ind og over 30, ud over Kevin Mensah. Kan ikke lige, jo, og Thomas Mikkelsen selvfølgelig, men derudover, så kan jeg ikke lige nævne andre. Så det er selvfølgelig en del af det, men hvad har du set, Kasper, i din analyse af ham? Først og fremmest, så er det jo en spiller, der har arbejdet sig op helt ned fra hvad skal vi sige, den næstbedste række i Sverige, og selvfølgelig dårligere nu før det, men det er ikke noget, som vi har on record, som man kan sige det sådan. Så har han været forbi svensk fodbold, været forbi allsvenskan klubber der. Blandt andet var han en del af det IFK Norrköping-hold, som havde stor succes for en 3-4-5 år siden, tror jeg, der var. Kommet til anden bundesliga, havde en god sæson med Kaiserslautern, Union Berlin og FC Köln. Hvad man får med ham, det er ret tydeligt. Du får en afslutter. Du får en angriber, og du får en angriber, som afslutter i feltet. Han er jo, som vi lige omtalte til start, han er fysisk stærk. Og altså det er også en, som vi siger, en boksspiller. Det er en, som hvis du ser hans heatmap, han er ikke bleg for at arbejde. Han er arbejderholdets tjeneste, og han er ikke bleg for at... Altså han er en, som, nu det skal lyde for klichéagtigt, som lægger sit hjerte på banen, men altså han bruger sin krop på banen, det må man sige. Han sparer ikke sig selv, arbejder begge veje.
Men han er en spiller, som er en boksspiller. Han skal sættes i scene. Og som sagt, han skal sættes i scene. Det er ikke en spiller, som du får, hvor at, han dribler fem mand på egen hånd og sætter sin medspiller op, eller på en måde, hvad skal vi sige, er en kreativ spiller. Det er ikke en spiller, som eksploderer med key passes, altså chanceskabende afleveringer, eller på en måde generelt faktisk bare afleveringer. På den måde ikke, at han ikke kan finde ud af at lægge den af til sin medspiller, eller aflevere, det er ikke det. Men det er ikke, altså, det er ikke det, der er hans spidskompetence, det er ikke det, der er interessant at kigge på ham. Jamen ja, som sagt, han er for enden af afleveringen, så at sige. Han skal, som jeg nævnte før, han skal sættes op, og i høj grad skal man have en forsyningslinje til ham. Ikke, at han kun kan få en afslut på hovedet, men det er jo klart, at du skal have nogle spillere eller spille et system, som gør, at du også får de indlæg, eller i hvert fald cutbacks aflevering. Han skal nok være for enden af afleveringen i feltet, men man skal få en måde at arbejde den derinde på. Om det er så ved indlæg eller med andre måder, så skal du have den derinde for at ramme ham. De nøgleord, hvis man kan sige det sådan, som jeg har sat på ham, det er, at han er en arbejder. Han offrer sig i holdets tjeneste. Han er bedst, når han afslutter første gang, eller i hvert fald på en af de første berøringer. Han er ikke den der, som, hvis det er, så er det noget med, at han i hvert fald får brugt sin fysik til at komme igennem til afslutningerne. Han er ikke uduelig, som jeg sagde før i pasningerne, men igen, det er ikke det, man handler ham for. Man handler ham for mål, og man handler for afslutninger. Og med ham, jamen, du får de der, igen, hvis du sætter ham op til det, så får du nogle spillere, som får de der plus to afslutninger per kamp, og genererer tilpas med værdi på de chancer til, at han gennemsnitligt ligger på en scoring i en mulighed, skal vi selv kalde det, for scoring i hver anden kamp, og han også igennem sin karriere har snittet en, og det er på, jeg tror der er noget med 12-14.000 første holdsminutter, ligger og snitter på en scoring lige under hver anden kamp. Og nu kan jeg i hvert fald forstå på det, du siger, at han har sit habitat inde i feltet, lyder det til. Hvis jeg sådan tænker på to tidligere Brøndby topscorer, som også havde deres habitat derinde, så var de alligevel meget forskellige, hvis vi taler om Wilczek og Ure for eksempel. Altså minder ham her om, ja, om nogen, sådan som vi kender fra Brøndby tidligere? Ja, ikke Ure. Det er det ikke. Nej, altså, han er ikke en løber. Nej, altså det er jo klart, det er jo ikke fordi, altså, det er jo ikke fordi han er langsom. Det er jo ikke sådan, at han ikke kan bevæge sig efter en bold, men det er på ingen måder de kompetencer, som Ure sad i det, som han besidder. Og jeg vil så sige sådan, at i forhold til Ure er det egentlig den, jeg vil ikke sige en modsatte udgave, men det er i hvert fald en spiller, som er bedre til at spille med ryggen mod mål. Ure, han løb jo dybt og brugte sin fysik. Sebastian Andersen, jamen, han kan også spille med ryggen til mål og tage den til sig og fordele den ud, og han kan også, han skal ind i feltet og have dem, hvor Ure, altså igen, altså, Ure kunne selvfølgelig også afslutte på et indlæg, det er ikke det, men der er andre sådan en mere afhængig type på den måde, altså hvor Ure blev sat op, måske typisk længere tilbage fra banen af, jamen så vil andre sådan passe på et hold, som også kunne levere indlæg, men også kunne angribe så tålmodigt, som man ville bolden arbejde ind i feltet på sin vis. Jeg vil sige, hvis man skal sammenligne, det er jo ikke en til en med Wilczek, men det er langt mere over i den retning, som sagt. Altså, det er mere den her afslutter. Og på den her, det er, hvor man ligesom bruger sin fysik til at skovle målene ind. Både pæne mål i øvrigt, men generelt bare bruger fysikken til at slås og komme til rette i feltet. Okay, interessant. Kan du se ham sådan passe ind på det nuværende Brøndby-hold og den måde, vi spiller på lige nu? Ja, altså jeg vil sige, hvis du tager Silkeborg-kampen fra i søndags, hvis du tager Silkeborg-kampen fra i søndags, jamen, så er du oplagt, og det samme, nu kan jeg ikke huske, om det var det Nordsjælland, nej, det var ikke Nordsjælland, det var AGF-kampen, tror jeg også, hvor vi havde en hulens masse indlæg. Det havde vi det også egentlig passe fint. Jamen ja, ja, det er rigtigt, det er også Nordsjælland, hvor Blas også havde sin del indlæggende. Så ja, jeg vil umiddelbart, som jeg siger, jeg kunne bedre se ham som værende den her midterangriber,
som kunne ligge centralt og være fokuspunkt. Og så med en, om det så var Hedlund, Kvistgaard, Djokovic, Svarta og whatever liggende på siderne, som en afart angriber, det kunne jeg langt mere se. Men igen, altså, manden kan også fungere, det er jo ikke fordi han ikke kan finde at spille et tomandsangreb. Det er jo, altså, det er jo ikke sådan, altså, det er jo ikke sådan en fodboldspiller programmeret til, ligesom i FIFA, kun at kunne placere på en plads. Hvad har han været vant til at spille tidligere? Så? Jamen, han har været lidt i det hele. Jeg tror, der hvor han er bedst, det er, hvis han bliver gjort til fokuspunkt. Det kan man også se, fordi hvis man kigger ned igennem hvad hedder det, årene, siden 2015, jamen, der hvor han er bedst, det er der, hvor han får flest afslutninger faktisk også på hovedet. Og hvis man ser på også på målscoringen, de sæsoner, hvor han har lavet flest mål, det er de 3-4 sæsoner, hvor han har fået flest afslutninger på hovedet. Og han har scoret igennem sæsonen, jamen, der har han scoret siden 15, han har scoret 6 mål, 14 mål, 6 mål, 12, 12, 12, 3 og 3. Og hvis man ser på de sidste 2 år i Køln, jamen Køln har, han, det er suverænt de 2 år, han har færrest afslutninger. Og så har han scoret færrest mål selvfølgelig, det er jo klart, der følger noget med. Og der har været potentiale til den første sæson hos Køln til flere mål, men Køln har ikke fodret ham med lige så mange angreb, eller slået med indlæg hedder det, hvor det fungerede rigtig godt i blandt andet Union Berlin. Så det er også en spiller, hvor man skal være bevidst om, jamen, det er igen, bruger du ikke hans kompetencer, så han ikke jeg siger, han ikke er noget værd, men så han ikke det optimale værd. Nej, han har også haft en lidt hård konkurrent i Køln i Anthony Modest. Ja, Modest. Præcis. Ham slår man ikke lige af. Nej, og det er jo igen det her, du har en spiller, som er fokuspunktet, jamen, så kan man sige, så er det jo ikke, så er det, så andre, så har ikke været deres go-to-guy, og så har han ligesom skulle leve af resterne, af krummerne, og at, jamen, så er det bare ikke ham, altså så er det bare ikke det kvalitet, du får ud af det så. Hvad siger det dig, at Brøndby kigger efter sådan en type her? Det lyder jo som, altså, nu vil jeg nødt til at sige, Pavlovic afløser, fordi så skal han afløse ham i ikke at være i truppen, men du forstår, ja, hvad jeg mener, den rolle der. Jamen, det er jo oplagt, fordi, altså, til trods for Kvistgaards fortid som springgymnast, så er det jo ikke, det er jo ikke en, han tager slagsmålet og vinder hovedstødstøtteren. Han kan time sin hovedstød måske, men vi må også være ærlige sige, det er jo ikke ham, der vinder slagsmålet med 2 meter høje stopper fra Viborg eller whatever. Og det giver også bare en anden mulighed. Det giver et andet. Altså, vi har alle sammen set de kampe, Brøndby har spillet her i starten af denne sæson, hvor man folk har siddet og tænkt, hvem i pokker skal de indlæg ramme? Og det er jo der, hvor man får en mand, man rent faktisk skal spille efter. Det er ubetinget den rigtige, altså jeg vil sige ubetinget, men det er en rigtig type, fordi man får det alternativ. Lige nu har du mere eller mindre, hvad har du, 3-4-5 angribere, som alle sammen gerne ved en vej, og det er dybden. Og det er lidt nemt, fordi når modstanderne de siger, jamen, fint nok, vil Brøndby bare sende i dybden, jamen så lader vi os falde. Det er fint, I kommer bare og send lang bold. Og der kan man også se, at en spiller som Radosevic har svært ved at finde baggrunder til sin medspiller, fordi i modstander ved godt, jamen fint, Brøndby vil gerne løbe dybt, de har ikke alternativet, de har ikke mellemrumspilleren på 10'er pladsen, jamen lad dem løbe dybt, og så er det Radosevic skal overplacere sin aflevering af dybt, fordi der er mindre plads, og så er det groft sagt. Så det giver et fornuftigt alternativ, og det er noget af det, som giver mening i forhold til, hvis man udvider værktøjskassen, så man ikke ligger med 5 fladkærede skruetrækkere. Men det lyder jo rigtig godt, alt det her. Så Kasper, hvorfor er sådan en mand pludselig angiveligt på vej til Brøndby? Altså, det ved været, vi jo også godt. Der er jo altid en grund til, at spillerne tager et skridt ned, ikke? Altså, ja, ja. Og det er jo, han har også fået mindre spilletid. Kølenskiftet har både været, han har været ramt af en skade i knæet. Ikke fordi han i øvrigt generelt har misset mange kampe med skader gennem karrieren. Han har misset, jeg tror jeg talte til en 5-36. Ja, han har misset en små 36 kampe, tror jeg det var cirka. Men det er jo klart, det er jo en kombination af selvfølgelig, at Modeste er topbaseret, der har været andre foran i køen, og det er jo bare name of the game i en større klub, at du kommer måske ind af fokuspunkt. Der er en anden, der er lidt bedre, præsterer bedre, du kommer om bag hakkeordnen.
du bliver skadet, du ryger ned i rangstigen, du er købt dyrt, altså så videre, så videre. Det er sådan lidt, en, tror jeg, en kombination af det. Og så er det jo bare den ubekendte faktor, skaderne og knæet. Hvad kan det holde til? Og vi aner det jo ikke. Jeg aner, altså det, man aner jo ikke, hvad man skal forvente. Det kan jo være fugl eller fisk, det kan være ingenting. Det kan være, at man kan spille 3 gode år i Brøndby, og doseret med træningen, fint, så holder det. Det kan være, at han lægger søvner med hylden om et år. Altså, vi aner det jo dybest set ikke. Og det er jo det, som lægeundersøgelsen alene må tage stilling til. Det kan jeg simpelthen ikke sige noget mere på, noget af det klogere om. Nej, men vi bliver i hvert fald nødt til at nævne, at han har dumpet lægecheck andre steder, i hvert fald i andre klubber. Så det er jo selvfølgelig en risiko, at han også dumper lægetjekket i Brøndby. Ja. Og hvis han ikke gør, så er det jo, så stoler vi jo selvfølgelig på, at de har set, at det godt kan fungere. Men det er jo i hvert fald, igen, der er altid en forklaring på, at spillere havner, hvor de gør, særligt når de rykker ned ad rangstigen. Og det her, det er jo nok forklaringen hos ham. Er der mere, vi skal tale om i forhold til Sebastian Andersen? Jo, han har spillet sammen med Simon Hedlund, faktisk. Ja, det var en håndfuld kampe, ikke? Var det ikke noget med et lige over et dusin kampe, tror jeg, han spillede med ham? Jo, de har aldrig tabt, når de har spillet sammen. Nej, den må de gerne fortsætte, hvis det er. Ja, ja. Det må de gerne. Men er der ellers andet, som vi skal huske at tale om i forhold til ham? Nej, jeg synes, vi har rundet det meget godt. Så nej, det synes jeg egentlig er fint. Så lad os gå videre til den anden ting, vi har på programmet i dag. Det er en lille snas om Anis Slimane, fordi der kom en historie i Ekstrabladet, det var i går tirsdag, mener jeg, om at der er rimelig heftig interesse for Slimane. Der var for mange klubber, som følger ham, og der skulle være konkret interesse fra især England. Ja, Kasper, hvad tænker du, hvornår er det rette tidspunkt at sælge Slimane? Altså, jeg er ikke i tvivl om, hvis han bliver sluppet nu, så får CV en ordentlig pose penge for ham, fordi CV er heller ikke dum. Anis er 2 år tilbage på kontrakten. Han er i en VM-trup om noget, der minder om, det ved jeg ikke, 3 måneder, whatever, et eller andet sted, i den stil fra det. Derfra, der går prisen kun en vej, det opad. Så bliver han solgt nu, eller til januar. Det er næsten ikke i tvivl om, han har røget en af de 2 tidspunkter. Så er jeg sikker på, at der kommer en rigtig, rigtig god pris på det. Men hvor efterlader det Brøndby? Lad os sige, at han bliver solgt i det her transfervindue. Hvor efterlader det også endnu en profil, der forlader holdet? Det efterlader Brøndby et udfordret sted på 8'erne. Det efterlader også Brøndby en position, hvor man siger, at det her, der bliver man nødt til at tanke op, så at sige. Altså, der skal fyldes noget diesel på. Og det sker ved, at man går ud og bruger nogle penge på det, fordi det kan man simpelthen ikke sidde over og høre, hvis man sælger ham. Ingen spillere er uerstattelige, men nogle spillere kræver så også bare en erstatning. Og Anis vil være en af dem, også i forhold til, hvis man ser på det materiale, der ellers er på 8'erne. Så længe han ikke. Han skal erstattes, uanset hvornår han er solgt. Men hvad tænker du i forhold til hans kontraktlængde? Fordi han er jo 2 år tilbage nu, hvilket gør det til et godt tidspunkt at sælge på i forhold til at presse prisen op. Altså, og hvis han ikke vil forlænge, så bliver det vel en kombination af, at måske kan man hæve hans værdi ved et VM. Det kommer også lidt an på, om han får minutter. Samtidig ryger der 6 måneder på kontrakten, hvilket kan rive i den anden retning. Ja, men der er stadigvæk, altså vi er enige om, det er til sommer om 2 år. Så selv til vinter er der stadigvæk 18 måneder tilbage. Så altså, der skal nok være nogen. Jeg ville være mere nervøs for det, hvis det var en udløb om 1,5 år, selv med at træls. Men nu, der er så lang tid, så hvis en klub står interesseret i ham nu, allerede nu interesse, så bliver det ikke mindre efter et VM. Og til januar, jamen, altså, der er der stadigvæk 18 måneder, så er der ikke en klub, der siger, at vi venter lige et år. Altså, så har han købt der. Det er jeg helt overbevist om. Ja, og det er jo selvfølgelig en ting. Det her VM er jo sådan en ubekendt i forhold til, ja, kommer han til at spille, kommer han til at gøre det godt, fordi der kan jo sidde interesserede klubber nu også, og sidde med kuglerammen og regne på, jamen, skal vi bare slå til nu, fordi hvis han brænder banen af til VM, så er det lige pludselig, så kan de have forpasset en chance, så det er nok sådan nogle overvejelser, der bliver gjort i de klubber, som er interesseret i ham i hvert fald. Ja, præcis.
Hvad var det mere, jeg skulle sige? Jo, nu der stod lidt om i Ekstrabladet, altså primær interesse fra England, men også nogle andre lande, der var Tyrkiet, og var det Tyskland? Ja, det kan godt være, det var Tyskland i hvert fald. Jeg vil i hvert fald sige, det giver, at England kunne for så vidt muligt godt give mening. Det var altid svært at matche op, fordi altså, Premier League ville være hurtigt, og det ville også være svært ved at se ham spille lige nu. Men igen, han har fysikken, han er en stor dreng, ikke måske til Premier League, men så til for noget hår på brystet i Championship, og man kan jo se en spiller som Philip Billing, jamen, han har også taget udviklingen i Championship, og er i periferien af nu det danske landshold, så det kunne sagtens være, og igen, Tyskland, i Manes, han er en god tovejsspiller, han er jo ikke den her offensive kreatør, som mange gerne vil gøre ham til, så han kunne også godt med den rette skoling gå ind og fungere i Tyskland, kunne jeg se. Tyrkisk fodbold, det vil simpelthen, altså, ja. Det ved jeg ikke, det er jo, ikke det. Altså, nej, jeg vil gerne se, men det ikke. Jeg synes, men det er også, når vi mere ser, de, altså, jeg ser i hvert fald mere Premier League og Bundesliga, end jeg ser den tyrkiske liga. Og det samme egentlig med, det sidste land, jeg glemte, det var Belgien, stod også på listen. Og igen, det kommer ind på, hvilken klub, fordi så skulle det jo være en af de top. Præcis, for der kan lægge tilpas mange penge til, det er attraktivt, fordi du sælger ham jo ikke for 8 millioner til Logeren, altså det er jo, ja, det jeg skulle nævne et eller andet. Nej, det tror jeg sgu heller ikke, vi gør. Det tror jeg sgu ikke, vi gør, Kasper. Han ryger ikke til Logeren for 8 millioner. Nej, den er ude. Den er ude, yes. Så det er simpelthen, det ikke rygte er skudt ned nu. Godt, vi har dig, Kasper. Ja, jeg vil faktisk sige, godt vi har dig. Du er jo på ferie lige nu og sidder et eller andet sted over i Midtjylland, ikke? Alle det kommer an på, hvem man spørger, tror jeg, om det er Midtjylland og eller Vestjylland. Ja, i Herning. Er det, jamen, så er det Vestjylland jo. Det har jeg hørt fra det ægte Midtjylland, som er Silkeborg. De siger, den diskussion blander mig ikke i. Den holder mig fuldstændig ud af. Den tager du ikke med svigerfamilien, eller hvad? Nej, jeg er neutral her. Der blander mig ikke. Okay, jamen fra Vestjylland og til Vestegnen, så vil jeg bare gerne sige tak, fordi at du var med her sen onsdag aften. Vi må jo se, om Sebastian Andersson, han bliver Brøndby-spiller, eller om han ikke bliver Brøndby-spiller. Det her er jo et program, hvor vi taler om rygterne, så det skal jo lige understreges, at der er ikke noget, der er bekræftet endnu. Så vi må se, hvad der sker. Men tak, fordi du var med her i hvert fald, Kasper. Selv tak. Vi ses. Tak til vores partner Magdal Glas og Byg og til Format Biograf. Vi er tilbage igen med mere vinduesviskerne næste uge. Ses. Giv mig lidt til fantasy. Giv mig lidt til fantasy, lidt jeg kan kigge på.